comme nous. Fleste nok har jeg nu, så er det en ganske voldsom belastning af hjulophæng, styretøj, bremser og transmission. Det går især meget hårdt ud over transmissionen, og jeg tænker, at man også høre, at de kommer lidt hurtigt fra det ene gear til det andet, at de ikke når at få koordineret gear hjulene med sandheden. Der kommer lidt tandbørstning, hvis der er lidt.